Det er det, kan gå ind. Nej, for det løfter jo selvfølgelig også lidt pres, hvis man overhovedet kunne snakke om, der var noget pres på botten. Så løfter det også. De kan også tage den her afslappet. Lars, han har fået en rigtig god sejr. Det er den her kamp, han har bekymret sig om op til. Det var at sige, at den her, den vil han rigtig, rigtig gerne vinde. Slå Mogens Storby den første, den har han fået. Så det burde give ham en god position selvtillid til at bare fortsætte derude af. Det kan han jo passende gøre i opgøret her, hvor han møder sin tidlige holdkammerat. Det er det faktisk ikke engang for, hvor Lars Helsinghoff sidste sæson spillede for Anders, til der spillede Jørgen Thomsen så for Potten, så de har simpelthen lige skiftet klub, de her to spillere. Ja. Så kan vi jo få en god lejlighed til at se, hvem der har gjort det bedste her. Vi kan altså potentielt se frem til et rigtig, rigtig spændende opgør her. Både Lars Helsinghoff og Jørgen Thomsen har leveret ganske fine præstationer i de første to kampe i aftens opgør. Og som altid har vi også gang i en kamp på bane 2. Der er det lige nu Randers' Peter Olesen, der møder den helt store pottenstjerne Pelle Aarhusen. Og som vi hørte Jørgen Thomsen sige i interviewet her kort før pausen, han spiller måske sin livstart. Alt det, han har stået og trænet på hjemme i træningsbanen, det lykkedes mod Pelle Aarhusen. Men han så ikke nærheden af en dubbelpil overhovedet. Nej, og det er jo... Jamen, der er nogle gange, vi snakker lidt om, og, at når det er også en fordel at være stor navn som Pelle Aarhusen. Men det gør altså også nogle gange, at nogen jo som sådan... du vil afskrive alt det her nerve og noget, fordi de siger, jamen, det er ikke den her kamp, jeg skal vinde, så jeg spiller bare løs. Så nogle gange kan det faktisk også være en ulempe, fordi at folk ikke lægger så meget pres på sig selv. Og jamen, hvis vi ser bort fra Turbo, så er der vel ikke nogen andre spillere, der egentlig satser på, at det er kampen mod Pelle Aarhusen, de skal vinde i dag. Hvilket selvfølgelig også giver dem mulighed for at spille lidt mere afslappet lige præcis i den kamp, end de gør i de andre, hvor de står og tænker, den skal jeg simpelthen, den skal jeg have hjemme. Man kan sige, en af de ting, der sådan helt ganske simpelt kan afgøre en dartkamp, det er jo, hvis det ene hold har en mand, der vinder 4, og det andet hold har en mand, der tager over 4, så er der altså allerede 7 sejre på både til det ene hold der, alene nu for de to spillere. Og man kan sige, at Pelle Aarhusen er vel mand, der typisk kan gå ud og vinde 4 kampe. Og Anders har vel et par stykker, der potentielt kan ud og tage 4 i dag, så alene det kan vel gøre det rigtig vanskeligt. Ja, altså det er lige ved, at det vil være en overraskelse, hvis der ikke var en fra Anders, der måske tabte 4 i sådan en kamp som den her, og det sammenholdt med, at man har spillere som Per, der trods alt får Bjørn lige chancen her på 32, der trods alt nærmest altid tager 3, så har vi jo skrabt et stort hug sammen. 1-0 til Jørgen her. Og han vil jo også gerne bevise over for det her pottenhold, han spillede på sidste sæson, at han faktisk er en ret habil dartspiller. Bestemt, og igen her, han har haft et par klubskifter her inden for kort tid. Han var også en tur retur i Aalborg efter sit potten-eventyr, og har måske brug for at lige stabilisere sig, ikke kom fantastisk godt i gang her. Der får vi lige aftens første 180, så skal vi da lige huske at markere Lars Helsinghoff. 3 pile, klasket ind i 23, sådan der i udlægget fred. Skal vi have en nidarter? Ja, det kunne være helt, helt fantastisk. Det ville være skønt. Der er et godt stykke herfra endnu, men 33% af arbejdet er der gjort. Og den døde så der? Ja, jeg trækker også lidt på smilebåndet. Det er fra den ene lille til den anden. Rolle ro på igen. Ellers super godt, efter lige at have tabt sit udlæg, og så lige lidt fuld pres på Jørgen. Og han har nok tænkt, Jørgen, det er jo sgu da utroligt. Skal de alle sammen banke det hele af med mig? Men nej, Jørgen kom ikke super godt i gang her på sæsonen. Han ligger med inden i dag med under 40% i vundne kampe, og det er selvfølgelig underkanten, men det er også lidt svært, når man skifter klub, og man ender nogle steder, man vil rigtig gerne vil ind og bevise, at man er altså en rigtig god spiller. Kan du prøve sig nord på Fred, hvad er det, der gør det? Fordi vi ser jo, Jørgen Thomsen, han er jo en ganske habil dartspiller, han spiller jo fremragende dart i dag. Men hvad er det, der gør, at han så måske ligger nede på de her 40% i vundne kampe? Jeg har ikke lige talt over, hvordan han ligger i hele sidste sæson, men jeg tror også, det er i den omegn. Ja, det ligger også det er jo ikke, fordi han ikke kan, der må være en faktor, der ligesom påvirker.
Jamen, og nu det, som jeg var inde på her, jeg tror måske, det kan have en betydning, at han har skiftet meget klub. Jeg synes, han var rigtig fornuftig spillende, da han egentlig kom op og kom frem op igennem til klub op i Aalborg. Og jamen, så kommer man ned til potten, hvor man kommer med nogle af de rigtig, rigtig tunge drenge ud at spille. Og man vil rigtig, rigtig gerne bevise sit værd, sit talent. Så presser man måske lidt, og du ved, ja, der går noget tid, inden man får det pres af, hvor man synes, at man har bevist det, og selvfølgelig, hvis man så heller ikke rigtig synes, at det kører, så kan det her pres jo hænge på længe, og ja, så har han så endt ud i et par klubskifter, hvor man egentlig starter forfra med og synes måske, at man skal bevise lidt mere, end man egentlig skulle her. Godt kom tilbage af Lars Elsen, der har fået til 1-1 og tilbage på udlag. Jeg kan ikke sige, at Jørgen Thomsen var også inden. Men han var reserve på den brugslandsholdstrup, der blev udtaget fra starten af året, og alene det kan jo ikke pres oveni, at han dengang lå i klubskift, hvor han faktisk røg tilbage til Aalborg igen efter eventyret i Porten. Så han har måske fået mere ro på nu, eller hvad kan være grund til, at spillet begynder at blomstre lidt igen? Jamen, jeg tror på sigt, hvis han holder sig lige og falder til i en klub, og du ved, hvor han føler, at de har tiltro til ham, og han får tiltro til, at han synes, han har leveret godt, jamen, så tror jeg nok, at både resultaterne og sejrene, de skal komme. Undhøjeren til Jørgen Thomsen her, der har været forbi 3-4 klubber i løbet af de sidste par sæsoner. Vi har jo heldigvis rigtig mange klubber i Dansk Startunion, og kunne tænke dig at få et overblik over, hvor de klubber ligger henne, så kan vi anbefale, at du kigger ind på www.spildart.nu. hvor vi har samlet et overblik over alle de danske dartklubber, der ligger rundt omkring i landet. Lige omkring 100 klubber findes der, og de er altså alle sammen klar til at tage imod dig, hvis du kunne tænke dig at prøve kræfter med sporten. Udover det her visuelle overblik over alle vores klubber, så kan du også læse meget mere om, hvad det vil sige at være dartspiller, uanset om vi snakker ungdom eller senior. Også hvis du sidder ude og kunne tænke dig at starte en ny dartklub, så har vi også en hel masse råd og vejledning og en masse tilbud i den henseende, så slå endelig smut ind forbi spildart.nu og slå dig løs og se, hvad dartsporten egentlig har tilbyde til medlemmerne. Mens du lige snakkede her, så fik han lige 140 Lars Helsinghoff for at give ham noget luft her med 41 til Jørgen Thomsen, så ser han komfortabelt ud til at tage tredje sæt og bringe sig foran 2-1. Han spiller stille og roligt ned på 52, og Jørgen Thomsen på 209 og skal bare have banket nogle tripler og komme ned og søge lidt pres på. Jeg kan se, at vi er altså ganske fornuftigt spiller Jørgen Thomsen, selvom der er fuld pres på for Lars Helsinghoff. Dobbelt 10 her for en 2-1-føring til Lars. Jeg giver ham lige skud på, at han skal ind og have en triple på en af de to første bile her. Højst sandsynligt bliver det triple 20, han starter ud i. Så er det triple 18 og dobbelt 18. Det bliver da ikke en ekstra chance til Lars her på 10. Vi har set ham tidligere lukke dobbelt 5 mod Mons Turbo her på TV-banen, så lad os se, om han gør det igen. Spiller sig helt ned på 2, og ja, en gratis chance til Jørgen her. 16-20. Ja, kommer han til igen, Lars, og dobbelt 1 altså ikke Jørgens bedste dobbelt. Ikke fordi den er mindre end de andre, eller sidder værre, men han skal simpelthen ramme. Rammer han enkelt lidt, og så er indgangen bustet, og så er det altså forfra. Ja, her er rigtig, rigtig skidt. Han ryger helt over i eneren her, Jørgen, på den her, og rammer sådan 17 og her efterlader 22. Skidt nedspil, men skidt ting. Ja, ikke nogen drømme kugle, som Lars Aslas til dobbelt 1. Han vil højst sandsynligt forsøge at gå lidt højt på den første. Så skal han bare 100 gram ned, og det er jo altså lige rigeligt. Det er jo sådan en god side. Og her ser vi det her med, selvom han egentlig har en pil tilbage i hånden, jamen, så er der ikke så meget godt, når han laver en enkelt liter. Samme problem til Bjørn Thomsen får, hvis han laver en enkelt 11 nu. Det gør han ikke, har stadigvæk muligheden her på tredje pil. Ja, så er jeg egentlig okay til at blive skubbet ind, da han trådte lidt ud til siden, havde han faktisk en udmærket parmarkør af siddende. Dobbelt 1. Ja, den sidder ganske klokkerent der for Lars Helsinghoff og foran 2-1 nu. Ja, skidt Jørgen Thomsen, altså det er sådan nogle chancer her, der skal slås til på, når man får budet. Han får 2 indgange her fra 56, og ja, når vi er oppe i spillere, som Lars Helsinghoffs klasse, så skal man nappe dem her. Det skal man altså mod de fleste her i første division.
6 bil for 56 i dag i tæt mod udlag. Det er altså en gylden mulighed. Starter han lidt skidt ud her. Lars Helsen her for kun lavet 30. Men også selvom vi nu, når vi ser her, Jørgen Thomsen, kendt som the happy player, så udover at han er en glad dreng, så virker han bestemt også som en yderst ambitiøs mand, og derfor tror jeg, at han stiller ret høje krav til sig selv i forhold til sin egen performance, og det kan måske også indimellem være lidt en hemsko for ham, at... Vi ser jo tit ofte i dart, at de her spillere, der egentlig hygger sig med det og tager det stille og roligt og måske har mere talent end træning, end de leverer faktisk på højere niveau end de her spillere, der presser sig selv og træner 50 timer i ugen. Ja, det giver jo det her, som vi snakker om på længere sigt, så skal det bestemt godt. Kan det godt give noget effekt tilbage for ham, men i starten jo, så er det her, når man... Når man så gerne vil vinde, og man er så tændt, så kan det give lidt bagslag ind imellem, og det tror jeg, der kunne være en af de her ting, hvor man ser, mange af dem her spillere, vi ser i dag, er jo nogen, der har været på banen i 10, 20 og 25 år, de har prøvet de fleste skuffelser, og også de fleste glæder, så... Så man tager en første kamp, så er det ikke verdens undergang. Nej. Et ung talent, der er med op på første gang, vi snakker om Randers, der har flere... gode spillere i baghånden, jamen, hvis de kom med første gang, de ville jo give en arm og et ben for at få en sejr. Ja, ja, lige præcis. 96 her. 23 igen. Double 8. Der var 23, og så er det double 8 her for 2-2. Så får vi altså muligheden til Lars Helsinghoff på den højst mulige checkout. 170 skal altså bruge 2 23 og en rød guld. Ja, de var ikke rigtig tæt nogen af dem, men han spillede sig ned på 112, og ja, kan bare håbe at få en ekstra chance her. Dobbelt 4 til Jørgen. Det var altså den forkerte dubbel, det der. Og det er vel næsten det eneste, han ikke må gøre på den bil. Ja, altså, jamen den skal bare væk endnu den anden gang her. Han får chance på dublen. Der er dog en rimelig mulighed for at få en tur mere, det gør han også. Lars får ikke... fantastisk op efter 24, men nu er det altså sidste udkald for Jørgen. Den var der. Udligning til 2-2, og dermed tvinger han kampen herude i det femte sæt. Lars Helsinghoff har udlægget. Jo, så er det fjerde gang, vi gør de her tv-kampe i den her sæson, og vi har hovedsageligt fokuseret på de jyske hold så vidt, men når vi kommer længere hen på efteråret, jeg tror det er den 29. oktober, så skal vi altså rykke hele det her tv set op øst for Storebælt, og så skal vi kigge på alle de sjællandske hold, og man kan sige, at vi har et andet ret godt billede af, hvordan både hold som Potten og Lido og Anders præsterer den her sæson, men der venter vel også spændende hold, når vi kommer til Sjælland, Fred. Ja, vi har jo to bestemte kandidater helt til toppen, som i Stussen og i Ringsted. Ringsted trak det længste strå i deres indbyrdeskamp her i den sidste og vandt 9-7. Og det har jo gjort det åbent for alle hold at være med i det her Stussen og komme godt fra start med sejre over henholdsvis Potten og Lido. Nu fik de selv nederlag til Ringsted, og både Potten og Lido mangler også Ringsted. Så alt er stadigvæk i spil. Spiller de altså rigtig, rigtig fint her. Og helt tæt ned i et femte sæt. Og hvad er det, der er sket i Stussen? Man kan sige, for to sæsoner siden, der spillede de sig i slutspillet, og mener faktisk, de får sølvmedalje derovre. Så er de helt væk i sidste sæson. Ikke sådan for alvor tæt på slutspillet. Nu er de altså kommet virkelig godt fra start igen i den her sæson. Ja, men de har både fået lidt forstærkninger af henholdsvis Brent Sørensen. Ulrik Mein er til på deres første hold også en landsholdsspiller, og ikke mindst er Kim Frithoff og Kasper Hansen begyndt at præstere på det høje niveau, vi har kendt fra tidligere sæsoner. De havde en mindre formnedgang begge to i slutningen af sidste sæson, som bestemt påvirkede at spille. Lars er på 84.
14 og Rød Bull for, for Madsen. Og øj, det var der fremragende lukker fra Lars Helsinghoff. Det bliver faktisk ikke ret meget skarpere. Var man ikke sådan for 11 præster, der er Jørgen Thomsen 106, men 106, det er jo ikke en umulig check-out, men ganske, ganske imponerende, når vi får de her check-outs på, på Rød Bull, og så også specielt for kampen. Ja, jeg synes, godt lukket, og han har selv smidt et par bil på dublen, og, og, og selvom man siger, at 106, det er ikke hver gang, de lukker den, så i femte afgørende sæt, hvor man kan tage på det, så man er altså nødt til at give chancen væk, og han selvfølgelig også tænke på, at der måske ikke kunne være tidligere, hvor han kunne få det her afgjort.